Den er for lille. Det går ikke. Ja. Sådan er det. Bare fordi du ikke har fået noget, der minder om en rundfrugt, siden du blev skilt. Mm-hmm. Du skal lige fortælle dig noget. Aubergine er en grøntsag. Ikke? Jeg kunne have fået artiskok. Jeg kunne have fået... Det er du kan jo prøve med noget sexy. bor du her? Altså på apoteket? Ja, nej. Det går bare ikke, Eva. Vi skal stadig kunne arbejde sammen i morgen, ikke? Jeg er ikke helt med. Altså, det er vigtigt, at man skal gøre. I'm sorry! Om 28 minutter. Skal du holde 10 minutter? Skal du holde 10 minutter til 5 børn om 28 minutter? Okay. Du kan låne noget tøj. Jeg siger det igen. Jeg bliver nødt til lige tælle den her. Nej, for helvede, Malene! Åh, det hedder jeg selv. Så er det vist heller ikke værre, vel? Ej, slap af. Altså, hvis Peter ligger og slikker med Lene, så er den samme smag mod den.